Jeg vil lige vise her, hvordan det typisk ser ud med de her AI-agenter og tilbudsgeneratorer. For eksempel kan jeg spørge den her, hvad er min to-do for kommende periode? Og her vil AI-agenten faktisk gå ind og tjekke min to-do-liste og finde ud af, hvad min to-do er for den kommende periode. Den giver mig så hele listen over de her forskellige ting, så jeg har et overblik. Så kan jeg eksempelvis også bede den om at oprette en to-do for en opgave, jeg eksempelvis har i morgen klokken 9. Og derudover så ønsker jeg faktisk også, at den lægger den her opgave ind i min kalender. Fordi på den her måde, så integrerer det faktisk sammen med både min mail og min kalender og min to-do. Og jeg kan på den her måde sikre at have den perfekte planlægning. Jeg kan også faktisk tale med den, og så bare indtale det hele til den, bede den om at gøre, hvad der skal gøres. Men her kan I se, at den egentlig går ind og kigger på de forskellige måder, og så går den ind og opretter den her opgave til mig. Og udover det, så kan jeg også gå ind i min mail, hvor jeg faktisk kan se den lige her. Det er en super smart måde, og noget jeg bruger meget selv i min hverdag, for egentlig bare at gøre det så nemt som muligt, og skabe det perfekte overblik, og spare en hel masse tid på det, også hver dag faktisk. Udover det, så kan jeg også bede den om eksempelvis at sende en mail omkring den her opgave. Selvfølgelig ikke den mest komplekse opgave, men I forstår meningen med det. Så jeg beder den om at sende det til min partner Martin. Jeg kan bede den om at sende, hvem end det skulle være. Men her skriver den så, om jeg har sendt en mail til Martin. Så lige for at dobbelttjekke, så går jeg bare lige ind på min mail her og ser, at den faktisk er blevet sendt. Og der står udførelse i morgen klokken 9. Og hej Martin, jeg vil bare lige informere dig om, at det er lavet. Ud af det, jamen, så kan jeg også lige prøve at vise vores tilbudsgenerator, eller i hvert fald ideen med, hvordan den kan se ud her. Her hjælper den meget med at færdiggøre tilbuddet, baseret på nogle beregninger, som jeg har udført. Og her er det egentlig nogle beregninger, jeg så uploader til den. Jeg har beregnet noget på et tegltag, og det den så kan gøre, det er egentlig at færdigformatere det og gøre det klar til afsendelse. Så jeg uploader mine beregninger her, og åbner den lige op for at vise, hvordan det ser ud. Bare sådan rimelig stille og roligt. Men ja, så uploader jeg det, beder den om at hjælpe mig med at færdiggøre tilbuddet. Så har jeg så givet den en masse viden omkring forskellige beregninger og bygningsreglementer og så videre. Så har den egentlig færdiglavet tilbuddet her og opstillet det på en måde, jeg er tilfreds med. Igen, det kan tilpasses fuldstændig til den specifikke, og også bare, altså hvad for en type tilbud man typisk har. Men her opretter den faktisk tilbuddet automatisk også i mit drev. Og derudover så kan jeg bede den om eksempelvis også, hvis jeg havde en kunde, eller jeg havde en anden, der skulle tjekke tilbuddet igennem, lige maile det her tilbud videre. Igen, så kan det også bare gøres helt automatisk. Jeg behøver faktisk ikke bede den om det, men det gør jeg lige her i eksemplet. Så den sender igen tilbuddet afsted til min partner Martin. Så vi går lige ind på min Gmail her, og vi kan se, at tilbuddet er blevet sendt afsted. Så vi trykker på det, og så er det åbent der. Igen, så kan det se ud præcis, som man ønsker det. Det her er en demo på det. Men i hvert fald så har vi altså den her nærmest sekretæragent, der kan hjælpe med alt fra opgavestyring til mail og det ene og det andet. Og så har vi også de her mere skræddersyede agenter, der eksempelvis kan hjælpe med at færdiglave tilbud og sende det afsted. Så ja. Og hvis du kunne tænke dig at tage nærmere om det, så lad os bare lige tage et online møde, og så kan vi prøve at se på nogle af mulighederne, hvordan AI og automatisering kan spille ind i din forretning. Tæt ved. Hej.